Hvor ser det dejligt ud. Ja, det er det også. Ja. Mathias, det der, det er fandme nederen. Hold kæft, hvor er du nederen. Hvor er det klamt? Altså, jeg forstår min det. Duftlys! Du bruger min duftlys, hvorfor gør du det? Julie, prøv lige at hisse dig ned et øjeblik. Det er faktisk mine duftlys, det der. Det er det ikke? Jo, mine er med bananer, dine er med jordbær. Ja, det er banan, det er det. Ja. Mine var jordbær. Jeg kan godt lide jordbær. Og mine er med banan, og de der er med banan. Men de dufter faktisk også meget godt. Mm. Banan. Det giver sådan en god... Må jeg låne nogle af de? Nej, du må ikke. Du må gå ud herfra, så må du lukke døren efter dig. Ligger jeg bader mig? Nå. Det dufter bare meget godt. Mm. Men jeg skal altså også i bad. Vi ses. Jeg er ude på badeværelset. Når du sidder herinde. Mm. Hvor er det hyggeligt. Ja. Så tager jeg dig bodbar det her. Mathias, det der, det er fandme for klamt, der. Det er eddermame ulækkert. Min morgenkåbe, Mathias. Lad være med at bruge min morgenkåbe. Julie, prøv lige at falde ned et øjeblik. Det her, det er altså min morgenkåbe. Min er den hvide, og din er den røde med de store solsikker på. Fordi du elsker solsikker. Kan du huske det? Ja, jeg elsker solsikker. Ja. Det er rigtigt. Ja. Du købte den hvide. Mm. Den hvide er faktisk også flot. Ja. Den bliver også flot til mig. Ja, men det er min. Ja. Kunne låne hinanden. Så. Ved du hvad, Julie? Ja. Du kan ikke låne den. Du kan gå ud herfra, så kan du lukke døren efter dig. Jeg sidder lige og tager et fodbold. Ja, Mathias. Ej. Jeg skal også bruge badet, tænker. Mm. Skal du lukke døren? Mathias, mm. Hvor er du henne? Jeg ligger lige og barberer mig ude på badeværelset. Nå, jeg kommer lige ud. Ja. Nå, hej. Hej. Ej, hvor dejligt, hva'? Mm. Rigtig gammelt, hva'? Det er også koldt udenfor. Ja. Mathias, det der, det er virkelig klamt. Det er fandme klamt. Det der for ulækkert. Mine engangsskraber, Mathias. Du skal så ikke bruge den, det der klamt. Julia, du, jeg får røde knopper. Julia, prøv lige at hisse dig ned et øjeblik. Det her, det er min engangsskraber. Jeg bruger de gule, og dine er de grønne. Jeg bruger altid de gule, når jeg barberer mig under armene. Jeg har de grønne over skabet, det rigtigt. Ja, så vi kan kende forskel. Men det er de gule. Ja. Er de gode? Ja. Ja. Det virker som om, det er lidt bedre end mine, faktisk. Mm. Må jeg ikke prøve at låne sådan en? Nej, men ved du hvad du må? Du må gå ud, og så må du lukke døren efter. Åh ja, Mathias, vi på ferie. Betaler sgu også, husk løgn. Mathias? Ja? Hvor er du henne? Jeg er ude på badeværelset. Nå, du ligger rigtig herinde og hygger dig, hva'? Mm. Kæft med Mathias. Din store idiot. Ja, hvad? Er du dum? Er du dum i hovedet, eller hvad? Mathias. Ja? Hotdogsene, Mathias. Hotdogsene. Er du godt klar over, at der står 30 mennesker herude til min fest og glæder sig til at skulle have hotdogs? Så ligger du her og svømmer rundt i den. Julie, prøv at høre her. Det her, det er mine hotdogs. Altså... Mine er med de røde pølser, og dine er med de hudfarvede pølser. Nå, ja. Mm. Gud, ja, det er rigtigt. Jeg købte de hudfarvede. Ja. Tag mine ud bagved. Ja. Mm. Det er rigtigt. Det er ude i bryggerset, hvor vi er. Ja, okay. Men må jeg smage noget? Nej. Måske jeg hellere vil have dem. Nej. Sig mig lige en gang, har du ikke også en hotdogsfest med 30 inviterede mennesker, der står og venter på dig lige nu? Ja, jo. Jeg gider sgu da ikke stå herude, men jeg har en fest herude. Ses. Vi ses. Ja. Hils fra mig. Nå, hej Julie. Hej, Tia.
Hej. Ser det lækkert ud? Ja, det er så dejligt. Men jeg skal også have et skumbad her senere, det trænger jeg til. Ja, det gør den altså. Mm. Og så skal vi lige huske at købe noget nyt skumbad. Jeg har aldrig brugt det sidste. Har du brugt det sidste af mit skumbad? Ja. Af mit skumbad? Jamen, vi kan da købe noget nyt. Nej, Julie, så kan du også godt komme op herfra og tage det sne bag. Så nu. Jo, kom op herfra. Mit skumbad.